Velkommen til, at du skal lave din egen hjemmeside. Først så går du ind på Google. Så skriver du Google, og så skriver du webs.com, og så tager du den øverste. Og så hvad fint du skal være, så tager du den nederste og trykker der. Så var din adresse, din e-mailadresse. Og hvad dit password skal være. Dit navn. Og så skal du bare tage den måned du er født i. Og så skal du bare tage et eller andet her. Er du dreng eller pige? Skriv hvad din hjemmeside skal hedde. Og så gør du, så hvad du hvad din hjemmeside vil hedde, så skriver du bare det. Jeg har sådan en hjemmeside, den hedder så .webs.com. Og så skriver du hvad din titel skal hedde, når det er. Og så hvad du vil bruge den til. Så tager du bare den øverste. Og så hvad du vil have. Og jeg har så taget den her. Så du kan gå ned og vælge farver her, om den skal være i grøn, lyserød, orange eller blå. Eller nogle andre. Du kan vælge alt muligt. Og så skal du bare trykke. Så skal du bare trykke der. Og så kommer du så i gang med din hjemmeside. Og så når du har gjort det, så står der, at du skal logge ind her. Og så viser jeg lige min hjemmeside. Og så klikker du der. Jeg skal så lave noget til. Jeg spiller så Counter-Strike Source. Og jeg har så lavet en hjemmeside her. Og det er min klan, den hedder. Så I kan bare gå ind på den her hjemmeside. Bare gå ind på powerforever.gaming.webs.com. Og så kan I så gå ind i MEMS. Så kan I så gå ind i MEMS og oprette jer. Og så kan I adde det her. Så og vi er 4 personer. Og vi søger MEMS og server til at spille PCV på. Og jeg kan lave fede billeder til CSS hvis der. Så bare kontakt mig på Steam eller noget hedder det. Det var det jeg havde for i dag. Hej hej.